Så giver jeg ordet til Bjørn Christiansen og Kurt Christiansen, som I vil dele jeres personlige fortælling om Kurts anbringelse. Ja. Værsgo. Ja, det er jo en svær tale. Men jeg skal gøre mit bedste. Nu er han jo ikke, men nu får han den alligevel. Hr. Peter Hummelgaard, vi hilser kort på hinanden til folkemødet i Stege. Jeg hørte dit foredrag og blev mærke i ting, du fortalte. Er det først var som barn, at du var klar til at tage fat på de svigt, som du udsat for som barn? Så er vi jo sådan set enige, så er det jo bare med at få arbejdshandskerne på. Mette Frederiksen siger, at flere børn skal fjernes fra hjemmet. Men det handler ikke om antallet. Det handler om at fjerne de rigtige børn, og hvad man fjerner dem til og fra. Når staten fjerner et barn, overtager de et enormt ansvar. Alt for ofte svigter staten det ansvar. Det fremgår af de anbragtes alliances Falcon 365-rapport om tilsynet 2024. Sociale medier og gentagne dokumentarudsendelser. Man kan ikke tage børn fra deres forældre og placere dem i et system, hvor deres grundlæggende rettigheder er så dårlige. Prisen betales af barnet. Det er ikke retfærdigt, og det er heller ikke ansvarligt. Bliver et barn fejlplaceret på en psykiatrisk afdeling som 7-årig og kommer ud som 8-årig, så skal barnet selv opdage svigtet, finde nogen, der lytter og sagsøge staten, inden det fylder 13. Det er absurd, når vi samtidig ved, at man først er ansvarlig for egne handlinger fra 15-årsalderen. Lad mig tage jer tilbage i tiden. Min far blev som barn fejlplaceret på åndssvageanstalt og sinkehjem i 9 år. Journaler fra Rigs- og Landsarkiver dokumenterer forløbet, og jeg har gengivet det i min bog En redningskrans af bly. For at forstå det menneskesyn, man mødte min far med, så vil jeg læse et journalcitat fra 30. september 1948, hvor han kun var 5 år. Taler en del, men ikke rent. Bliver fuldstændig besat af at dræbe. Når han ser dyr, øjnene bliver store, og man kan se lysten i hans øjne. Der var ingen, der spurgte, hvorfor han reagerede sådan. Han blev stemplet, et stempel, der fulgte ham gennem hele barndommen, og hvor han i statens varetægt blev udsat for både seksuelle og voldelige overgreb. Jeg skal lige have en pause. Nu skal jeg lige sige, hvor jeg nåede til. Der er jeg. Der var ingen, der spurgte, hvorfor han reagerede sådan. Han blev stemplet, et stempel, der fulgte ham gennem hele barndommen, og hvor han i statens varetægt blev udsat for både seksuelle og voldelige overgreb. Her er min far så 6 år gammel. Jeg citerer fra bogen. Han skimter endnu en cigaretautomat, som han deplacerer om lidt. Det hele kører rundt i hans hoved nu, og hans blik flakker nervøst mellem cigaretautomaten og de 2 plejersker op foran. Det er simpelthen alt for spændende til, at han kan gå forbi uden at undersøge automaten og finde ud af, om der ligger en daler mere og venter på ham. Da cigaretautomaten er næsten ude for hans næsetip, tjekker han, om der er nogle voksne, der kigger. Han stopper foran automaten, stiller sig på tæer og kigger efter mønter. Men der er ikke nogen mønter. Så er det nok Kurt. Den ene plejerske flår fat i hans arm. Han nærmest hænger i luften og ligner et bytte, som bliver kastet rundt af en isbjørn for at lamme det. Au, au, au. Han skriger så hårdt, at alle på gaden vender sig og kigger over mod dem for at overvære dramaet. Vil du tie stille din skarnsunge? Men Kurt fortsætter med at skrige, mens tårerne triller ned af hans kinder. Hans arm hænger slapt ned, og han forsøger at holde på den for at mindske smerterne i den, men lige meget hjælper det. Efterfølgende journalnotater fra Østifternes Åndssvageanstalt lød sådan her. 14. januar 1949, siden 10. i første, udfløjet fra Venstreøre, nu aftagende. 11. marts 1949, brækket venstre arm, som er lagt i gips. Han fik i den forbindelse penicillin, er uforandret ustyrlig. Et barn fik brækket armen. De voksne vidste, hvad der var sket, men de skrev det ikke ned. I dag kan vi kun bevise én ting. At vi ikke kan bevise det, fordi de ikke journaliserede årsagen. Og sådan er det stadig. Staten siger, at vi skal lytte til barnet, men loven gør, at vi tit ikke kan hjælpe barnet. Min far, han var ørebarn. Alligevel tog man ikke hensyn til høreproblemerne, da en IQ-test dømte ham åndssvag. Det er ikke bare useriøst, det er manipulation. Selv når statens fejl i dag kan dokumenteres, går staten fri bag tid og forældelse. Han husker tydeligt den IQ-test som 5-årig. I bogen beskriver han det sådan her. Kurt, du skal komme ind på forstanderens kontor, råber en plejerske. Han spørger Kurt om en masse mærkelige ting.
Men Kurt sidder bare og kigger genert og forvirret, for forstanderens stemme lyder som om, den kommer 100 meter væk. Er du klar over, at drengen har en IQ på 59? Måske endda mindre. Jeg får ham fjernet, så snart jeg kan. 6 måneder senere viste en ny test, at han ikke var åndssvag. Men alligevel så blev han på åndssvagsanstalten i 1,5 år. Det er en systemfejl, og de fejl må ikke have lov til at forælde. Det er først som voksen, man reflekterer og forstår, hvad man blev udsat for som barn. Senere blev han sendt til et sinkehjem som 12-årig, efterladt til systemet. I en redningskrans af bly beskriver han det sådan her. Hans hoved dunker efter den voldsomme ørefin, og det føles som om, der er ild i hans ryg. Og væsken fra byllerne aftegner sig som røde plamager på lagenet. Kurt er udmærket godt klar over, at han dagen efter vil blive kaldt op til forstanderen igen. Han nyder at trykke på Kurts ømme byller på ryggen. Han må bide i sit ærme og knytte hænderne hver gang, for ikke at komme til at skrige højt, da smerten næsten er ulidelig. Hver gang bliver forstanderen helt rød i hovedet. Han får blodspringte øjne, og tungespidsen stikker ud af munden, fordi han anstrenger sig for at trykke så hårdt, at pudsen i bylden kommer frem som lava fra en vulkan. Han begyndte ellers bare med at få en enkelt byld, som han desværre havde vist forstanderen. Hver gang han havde været derop, kom der efter et par dage 1 eller 2 mere til alle de andre. Efterhånden havde Kurt 12-13 bøller. Det var magtmisbrug forklædt som omsorg, og det sker stadigvæk, fordi det kan lade sig gøre. Forældelsesfrister redder de ansatte og ødelægger institutionerne med en forrådelseskultur. De grundlæggende rettigheder, de skal være på plads, før man fjerner et eneste barn. Min far beskriver hjælpen som en redningskrans af bly. Ikke noget, der holdt ham oppe, men trak ham ned. I dag lever han med diagnosen bipolar. Han har haft flere selvmordsforsøg, over 150 elektrochokbehandlinger og utallige indlæggelser på psykiatriske afdelinger. Han tvinges til igen og igen at gennemleve overgrebene for at bevise sin ret, for til sidst at få at vide, det skulle du have klaret, før du blev 13 år gammel. Vi er ikke interesserede i flere tomme undskyldninger. Vi synes, det er tid til handling, og her der er mine konkrete anbefalinger. Forældelsesfristen skal fjernes i sager om anbragte børn. Bevisbyrden skal lempes, når staten laver fejl, der forhindrer børn i at løfte beviser. Vi vil have et nationalt videnscenter med en børneombudsmand, hvor de placerede børns journaler samles, og der ydes hjælp til at løfte bevisbyrder. Børn får en stemme via en digital app, hvor de kan dokumentere deres egen historie og være med til at danne deres egen journal. Og her skal deres tilfredshedsundersøgelser måles. Og appen, den er klar til udvikling. Det handler ikke kun om systemet, det handler om børns liv. Og vi kan faktisk skrive historie sammen nu. Politikere taler tit om den sociale arv, hvad det koster, når forældre svigter. Men hvad med statens sociale arv? Jeg er statens sociale arv. Hjælp mig og alle børnehjemsbørn med at være mønsterbrydere. Hr. Peter Hummelgaard, nu taler jeg til ham igen. Du har skrevet en bog om svigt fra din far. Det svigt har vi 2 til fælles. Din bog hedder, der er noget, vi skal tale om, og det har du fuldstændig ret i. Ikke flere redningskranser af bly. Både du og jeg ved, hvad vold i barndommen gør, og vi kan stoppe den sociale arv. Jeg bebrejder ikke min far. Jeg bebrejder staten, som du repræsenterer. Lad os mødes som lovet og udarbejde et lovforslag, der fjerner forældelsesfristen og lemper bevisbyrden for anbragte børn. Og så til sidst vil jeg lige takke Victoria Velasquez for at stå sammen med os og alle de anbragte børn, før, nu og i fremtiden, i kampen for retfærdighed. Tak for ordet. Mange tak for oplægget, Bjørn. Det gør du rigtig godt. Tak.